Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen tilbage til en gammel kending af en serie her på kanalen. En serie, som nok den serie, jeg nogensinde har lavet på min kanal, jeg har nyt at lave allermest. Der er også en grund til, at jeg lavede det i FIFA 16, og i FIFA 14, og nu igen i FIFA 17, fordi at det simpelthen er så fed en serie at lave. Det er altså ugens stjerneskud, som I kan se på titlen, og der er sikkert rigtig mange af jer, der har fulgt mig både i FIFA 14, men også i FIFA 16, som har set, hvad serien går ud på. Og da jeg spurgte i min video for nogle dage siden, om jeg skulle begynde at lave det igen, var der rigtig mange af jer, der sagde ja. Og jeg har det sådan lidt, jamen altså, det krævede næsten ikke engang. Det krævede bare sådan, en skulle sige ja, for så var jeg sådan allerede fedt, der nu jeg gider at se det. Fordi jeg gider rigtig godt selv at lave det faktisk. Så kort forklaret til jer, måske hvis I har glemt reglerne, eller til jer, der slet ikke har set serien før, hvis I ikke ved, hvad det er. Så vil jeg lige meget kort forklare det. Ugens stjerneskud går simpelthen ud på, at vi finder den spiller, som jeg kalder for ugens stjerneskud. Altså spilleren er ugens stjerneskud. Og hvorfor er han ugens stjerneskud? Det er fordi, det er den spiller på ugens hold med mest i shooting. Så lad os se for eksempel, lad os lave et eksempel. Jeg går ind her på ugens hold. Jeg kigger, hvem har den højeste shooting. Kigger lige alle guldspillerne igennem. Indtil videre har vi, vi har Giroud for eksempel på 90. Så har vi Vidal på 91. Og vi kan se, ja, det er Vidal, der har det meste i shooting. Så det vil sige, at jeg skulle, hvis det var, jeg lavede den med det her Team of the Week, så skulle jeg lave det med Vidal, fordi han er den højst rated spiller. Eller ikke den højst rated spiller, den spiller med højst i shooting på holdet. Så ja, det er meget vigtigt, det er en vigtig detalje. Det er ikke den bedste spiller på ugen 12, det er den spiller med højst shooting. Så det er ofte, at for eksempel, ligesom Giroud er jo rigtig tæt på at have højere shooting, også selvom han er lavere rated, så... Men her kan vi se 91 shooting, så det skulle have været Vidal. Men grund til, at det ikke bliver Vidal, er fordi jeg tænkte, det kunne faktisk være meget federe at lave det med Team of the Season. Fordi, hvorfor ikke? Så jeg tænkte, altså, det vil man da meget hellere se. Jeg vil da meget hellere lave en skrutbilleder med sådan Falcao, hvad hedder det, Cavani, Lacazette og alt muligt i stedet for Vidal. Så det har jeg altså gået ud at gøre i stedet for, så vi kan se. Vi har altså... Selveste, hvis jeg lige går op på angriber i gang, så har vi altså selveste Cavani angriber, som vi sætter ind på holdet. Der har købt dem for ca. 690.000, eller faktisk lige præcis 690.000 coins, med skarpskytte på, så det er faktisk en rigtig god chemistry style, han har fået på sig. Så pointen med det egentlig er bare, at nu har jeg sat Cavani ind på holdet. Jeg skal bygge et hold rundt omkring ham, men jeg skal ikke bare bygge et hold rundt omkring ham. Jeg skal nemlig ind og åbne tre almindelige premium guldpakker, som koster 7,5k hver selvfølgelig. Så tre af dem til 22,5k samlet. Og så skal jeg vælge én spiller ud af de, ja, cirka 9 spillere, man plejer at få for tre premium guldpakker. Og så skal jeg selv vælge en spiller at sætte ind på holdet. Og så skal jeg bygge holdet om den spiller plus Cavani i den her episode her. Så det kommer sådan til at være, som sagt, en serie, jeg lavede helt tilbage i FIFA 14, som allerede dengang var der rigtig mange, der kunne lide den. FIFA 16 vendte den tilbage, var også super succesfuld, og igen vender den altså tilbage i FIFA 17. Så vi kan se, Cavani har vi på holdet, og lad os bare hoppe ind med det samme, få åbnet de her tre premium guld pakker, og så skal jeg som sagt vælge en spiller fra de pakker. Så vi starter med den første, vi får en rare guldspiller, og det ligner Vitolo. Er det det? Ja, det er faktisk Vitolo. Okay. Så vi har de tre spillere her. Jeg kommer til lige hurtigt at sætte dem ind på holdet. Det tager lidt tid, så det behøves I ikke at se. Men de her tre spillere har vi indtil videre, så jeg sætter dem ind på holdet med det samme. Åbner alle tre pakker først, og så kan jeg bagefter vælge, hvem jeg vil bruge. Endnu en premium guldpakke med Reus på forsiden den her gang. Lad os åbne og se, om vi får endnu en rare spiller. Får ikke nogen rare spiller den gang. Come on. Seriøst? Får Caballero. Oh, wow. Fantastisk spiller. Yay. Eller noget. Caballero de Santi. Kan jeg sige. Ja. Det er ikke ligefrem de vildeste spillere. Og sidst, men ikke mindst, eller jo, faktisk også lige så lille som de andre. Vi har altså endnu en 7,5k pakke. Åh, jeg troede lige et øjeblik, at det faktisk var Walker. What the fuck? Nå, det var shit i stedet for. Vi får Macaroni. Og Barty og Videmong. Så det var, vi får en trofændest dog. Det er faktisk decent nok, men det er virkelig ikke de vildeste spillere, vi har fået i de her packs. Jeg har kun én sjældent spiller oven i købet. Hold nu kæft. Men fair nok. Og således har vi altså de spillere, som jeg har packet her. Og som sagt, det er ikke ligefrem vanvittigt. Nogen af dem overhovedet faktisk. Engang Vitolo, som er 3 fish rated alligevel, men det er bare sådan... Så vildt et kort er det heller ikke. De er virkelig skrælde work rates. Ikke så gode finder heller, så det er sådan lidt det. Så hvem skulle man vælge? Jeg tror alligevel, at det er Vitolo, vi går med, fordi han alligevel... Altså, han har jo okay stats, after all, så det er sådan lidt... Jeg tror egentlig bare, det er det, vi gør. Så vi sætter ham over på en højere midt. Så vi skal vælge en... Ja, ved du hvad. Jamen, det gør vi. Så nu har jeg valgt den spiller, jeg vil bruge
på holdet sammen med Cavani. Og det vil altså sige, at jeg skal bygge et hold om de to spillere her. Så det jeg starter med at gøre nu, det er, jeg vælger formationen. Og hvad kunne man vælge af formationen her? Der er masser at vælge imellem. Jeg tror faktisk, det vi gør, det er en... Vil man have Cavani som targetman alligevel? Eller skulle man måske tage en... Jeg tror faktisk, det vi gør, det er, at vi tager en 4-1-2-1-2. Bare en ganske almindelig. Så lad os gå ned og finde den en gang her. Så har vi Vitolo ude på højre midt. Bliver det besværligt? Okay, jeg har lige så tænkt lidt over dig. Jeg har faktisk en fantastisk idé, man kunne lave med holdet her. Så jeg tror altså, det er det, vi går med. En 4-1-2-1-2. Så vi starter med Cavani angriber, venstre angriber og Vitolo over på højre midt. Så nu går det egentlig bare ud på, jeg skal ud og finde de spillere, jeg vil bruge på holdet. Bare købe dem, fordi coins, jeg har cirka 300 kr. Godt med. Så det er mere end rigeligt til at købe et helt hold. Så ja, lad os bare hoppe direkte i gang med det. Så vi sidder her og kigger på den første signing, vi laver. Vi som Ben Yedder er købt til holdet, og jeg tror allerede med den her signing her, så tror jeg allerede godt, I kan se, hvad jeg har forestillet mig at gøre med holdet her. Fordi hvis vi kigger og sætter dem op på angriber, så linker han til en Vitolo for det første på højre midt, og I skal tænke på, han er fransk mand. Cavani spiller franske liga. Jeg tror, vi kan få noget rigtig godt ud af det her. Og til netop at linke op med de to angriber, har vi ingen ringer end det er privil. Offensiv midtbanespiller er faktisk en spiller, jeg kunne tænke mig at prøve. Det ser faktisk ud til at være decent nok kort. Ikke nogen skills på ham, hvilket er lidt en skam. Men overhovedet ikke dårligt kort på nogen som helst måde. Har fin passing, fin shooting osv. Har lidt af det hele, som en offensiv midtbane faktisk skal bruge. Så jeg glæder mig faktisk lidt til at prøve ham. Så vi sætter ham ind på offensiv midt. Og selvfølgelig til at linke op med Cavani, er vi tvunget til at købe en PSG venstre midt. Og den eneste, de har, det er altså Jesse Rodriguez. Lidt en skam måske, der kunne man godt have brugt en lidt bedre spiller, fordi han er den eneste venstrekant fra PSG overhovedet, og det er sådan lidt, han er den eneste, der kan linke op til Cavani, så det er sådan lidt, det er lidt en skam, men okay, altså han er jo decent kort, jeg har prøvet ham før, han er slet ikke dårlig overhovedet, men det er bare, man kunne måske godt have håbet på noget lidt bedre. Så vi kan se et kig på holdet her igen, lynhurtigt. Så det, der giver meget mening, det er jo selvfølgelig bare at sørge for, at det er privil for fuld kemi, og det gør han ved at få et enkelt grønt link hernede på CDM. Så det giver sig selv. Over på højre bakken skal vi selvfølgelig også bare have en, der giver et grønt link. Eller faktisk bare et gult link til Vitolo, fordi jeg har faktisk en lille bitte idé til en CM, som vi rent faktisk kunne bruge, hvis vi lige går op og gør sådan her. Fordi så tænker jeg sådan lidt, når jeg sidder og kigger på holdet, hvorfor ikke bare bruge Patrick Vieira, som ligger låst i klubben? Så fordi så får, privil fuld kemi. Og den ligger altså op til Vitolo over på højre midten også. Så den tror jeg faktisk, jeg er rigtig glad for. Også fordi, at Vieira bare er så god, som han er fuldstændig vanvittigt kort nede på den defensive midtbane der. Så der har vi allerede altså, en rimelig stærk defensiv alene på CDM. Så vi hopper ned til forsvaret her, hvor den første spiller, jeg tænker, vi skulle prøve, det er altså ham her. Siger jeg, ingen ved, hvad han er. Det er altså selveste Dani Carvajal på højre bakken, faktisk et galt højrebackskort, som han fik i det her Team of Season Most Consistent. Så jeg har det sådan lidt, jeg kunne egentlig godt tænke mig at prøve ham, og jeg kan se, nu hvor jeg har coinsene, altså, så er der ikke rigtig nogen grund til ikke at prøve ham et eller andet sted, så hvorfor ikke bare linke op til Vitolo, så de får det grønne link hver, det vil sige, Carvajal får det grønne link, han skal bruge nu også, så vi kan sådan set bare på resten af pladserne bruge et hvilket som helst forsvar, og det er altså også planen, hvis vi lige hurtigt går ind, så tænker jeg altså, at vi på de sidste pladser går ind og sætter en Premier League forsvar. Så vi har altså først og fremmest Peter Schmeichel på målmanden, spiller allerede her i klubben. Uden tvivl, den bedste målmand, jeg nogensinde har prøvet i FIFA 17. Han gør det fantastisk for mig hver eneste gang. Den anden centerback, det er selvfølgelig den, som altid OP. Smalling for helvede. Der sidder jeg kan ikke huske hans navn. Chris Smalling, og så har vi altså lige de to sidste pladser, vores centerback og vores venstreback. Og på venstrebacken tænker jeg altså, vi tager en spiller, som jeg faktisk bruger på mit hold normalt også. Så det er altså ham her, Breme, legenden fra Tyskland. Der er med 5 stjerner svag for hvilket egentlig er sygt nok. Skygge har han på, så han er lynhurtig også, og faktisk et rigtig decent venstreback kort generelt. Som sagt, jeg bruger ham på mit hold, og han klarer det rimelig godt. Lad os bare sige det sådan. Så på den sidste centerback, jamen hvem skal vi have der? Ingen ringer end Team of the Season Keen, som nok er en af de bedste centerbacks, man kan få til pengene, fordi han kun koster 100k, og prøv at se de stats der, det er jo fuldstændig vanvittigt, vi stiller ham ind, han giver nemlig det her grønne link til Chris Smalling, så det vil sige, at han også får fuld kemi. Så lad os gå ind og tage et kig på holdet, jeg er i hvert fald personligt rigtig meget tilfreds, hvis vi lige går ind og kigger, Toba
Så vi tager altså først og fremmest at kigge angrebet. Cavani, Ben Yedder, det kan du ikke gå helt galt i byen med. Selvfølgelig så har vi lige kanterne Jesse Rodriguez og Vitolo. Kunne være lidt bedre, men okay. Det er ikke slemt. Overhovedet ikke. Det er privilegiet på offensiv midt. Glæder mig til at prøve Vietter. Bedste center, bedste center defensiv midt, jeg har prøvet i spillet. Venstreback, Breme, måske en af de bedste venstreback, jeg har prøvet i spillet. Højreback, Carvajal, glæder mig også utrolig meget til at prøve faktisk. Og så har vi altså på de to centerbacks her, på Smalling og Michael Keane. To virkelig vanvittige centerbacks. Jeg ved i hvert fald, mange af jer godt ved, hvor god Smalling er. Hvis der er nogen af jer, der ikke har prøvet Keane endnu, han er mindst lige så god. Lad os bare sige det sådan. Schmeichel på mål. Den bedste målmand, jeg har prøvet i hele spillet. Så det er altså bare et hold fyldt med generelt. Man kan ikke engang sige OP-spillere, fordi det er jo højt rated, så selvfølgelig skal de være gode. Men stadigvæk. Jeg har lyst til at sige OP, fordi det er faktisk overdrevet godt mange af deres kort. Så vi sætter resten af spillerne på vores bænk her en gang. Endnu en gang. Holdet ser fint ud. Der er fuld kemi. Smalling kan selvfølgelig lige have en af de her skadesting, så den smækker vi på ham. Og så tror jeg egentlig bare, at vi skal hoppe ind i en kamp. Og således ser det første hold, eller ikke det første, men det hold, vi skal møde, altså ud. Et Premier League hold lige med Tielemans og Isquero, eller hvordan fuck man nu taler venstrekantens navn. Ellers nogle rimelig decent spillere faktisk. Can, Eriksen, Mane og Sturridge op foran. Og så også inform Budos på mål af alle målmænd, man kunne vælge imellem. Men okay, det bliver spændende. Indlægget ligger rigtig godt. Patrick Vieira skal op og samle op, det får han, formår han ikke. Christian Eriksen i anden omgang til gengæld. Og vi kan ikke få bolden væk. Come on. Vi kan stadig ikke få bolden væk. Okay. Det der, det er godt spillet. Sturridge er afsted. Kan vi fange ham? Det kan vi ikke. Han står overfor Schmeichel. Og her chipper han bolden, og Schmeichel han venter og vælger bare at vælte og lukke den der over mål i stedet for at rent faktisk skrive bolden. Det gør han så til gengæld der. Så kan vi måske ikke høre kontra. Cavani. Sætter forsvarsspilleren af. Det er vores første chance i kampen, vi får her måske. Cavani. Forsvarsspilleren står stadig overfor ham. Cavani tager hele turen. Sparker på mål, Cavani. Og ufortjent. Så fucking ufortjent. Gør vi det til 1-0. Let's go. Min modstander har haft alt spillet. Vi får det heldigt kontra på et hjørnespark. Og vi gør det til 1-0. Get in. Ressa med bolden. Vieira. Finder Ressa igen. Prøv at blive lidt ind i banen en gang. Kan vi komme ud om forsvarsspilleren også? Det kan vi faktisk godt. Finder Cavani. Videre til Ben Yedder. Nej, vi får ikke helt med. Har den dog stadig lidt heldigt. Meget heldigt, men I'll take it. 2-0 gør Ben Yedder det altså til. Fantastisk spillet af Ressa. Som sagt, lidt heldigt, vi kommer igennem med ham, men i hvert fald godt kæmpet, og afleveringen til Kavar eller til Ben Yedder fejler intet. 2-0. Det er godt spillet faktisk. Hvorfor satser jeg så meget der? Come on, Smalling. Vi får faktisk, vi får faktisk presset ham godt, men han kommer så hele vejen igennem. Hvor er det? Fucking skrald forsvaret af mig. Vi presser alt for højt op, og han kan bare spille en stille og rolig 1-2 igennem. Godt taklet, Breme. Okay. Får den faktisk igen, det havde jeg ikke lige regnet med. Cavani dribler stadig. Cavani dribler rigtig godt. Og Cavani gør det måske til 3-1. Så tæt på. Godt vundet, Cavani. Så er det Ben Yedder. Der skal selvfølgelig bare køres. Direkte ind på mål. Ben Yedder, så skal den også være der. Ja tak, Ben Yedder. Driven shot fejler aldrig. Fantastisk vundet af Cavani. Hvor har han spillet godt den her kamp. Vundet så mange dueller og været så vigtig. Og det der, Ben Yedder laver der, det er jo bare iskoldt. Altså, skubber ham helt væk. Og den der afslutning der, den fejler ingenting. 3 til os. Okay. Lidt heldig kommer vi igennem til Ben Yedder. Skal det være 4-1? Straffespark? Nej, okay, han bliver bare fældet, så han ikke kan få returen fra målmanden. Okay, fedt. Får den lidt heldigt. Ressa stadigvæk. Dribler ind i banen. Der er ikke nogen, der takler ham. Der er ikke nogen, der går til ham. Der er ikke nogen, der går til Ressa. Vi har den dog. Stadigvæk endnu. Nu er det altså os, der presser på. Det er os, der presser mere på, end han presser på at få, reduceringen. Rigtig godt lavet det der. Finder Ressa, så skal den også være der. Ja tak. Og der ser vi hvorfor Breme, som jeg sagde, vores venstreback er så fantastisk. Fordi han har det der Bundesliga hår også. Det er jo fantastisk altså. Fordi han er bare så god til at drible. Det er ligesom en Marcelo type. Bare lidt bedre måske. Uden skills kan man så også sige. Men den der afslutning fra Rodriguez, det er altså også køligt afsluttet og 4 til os. Og det må jeg altså også sige. Kampen er nok afgjort nu. Spiller den hurtigt rundt. Cavani. Okay, hvordan har Cavani stadig bold? Hvordan kom Cavani til afslutning der? Det er så skidt at holde været også.
Kan vi holde ham fra og score et mål til Isquero? Er meget hurtig. Mens Michael... okay, wow. Det er faktisk... Wow. Okay. Schmeichel i to omgange. Hold da kæft, det er faktisk meget godt lavet af Isquero i første omgang, men Schmeichel, han giver ikke op. Det er godt spillet faktisk. Kan han nå et mål her i stedet for? Nej, han kan heller ikke nå det her. Schmeichel, han gør alt for, og så... Ja, han gør bogstaveligt talt alt for at holde den væk fra at score. Så meget han da fælder spilleren, så der nu er straffespark til dem. Okay, fair nok, Schmeichel. Men pluspoint for forsøg. Ja, okay. Ikke i nærheden af bolden, men fair nok. Måske han kan nå et sidste mål her. Sturridge står over for Schmeichel, som har gjort så meget for at faktisk holde ettet, og eller ettet, kan man sige det? Nå, ja, det kan også være lige meget. Score til 4-2, det er fair nok. Schmeichel, du prøvede, og respekt for det. Og min modstander løber hele vejen tilbage til midtbanen for Juble. Okay. Men fair nok. Ender 4-2 altså, og fuldt fortjent, vi vinder, må man sige, efter anden halvleg. Jeg synes, i første halvleg, der han havde flere afslutninger, hvor han faktisk skulle have scoret, og jeg faktisk tænkte, okay, det kan faktisk blive en... Hvordan har Schmeichel et assist? Men anyways, hvor man virkelig stort tænkte, okay, det kan godt gå lidt galt, den her kamp her, som jeg sagde, specielt i starten, hvor han spillede, som han gjorde, og havde også faktisk flere afslutninger, i hvert fald flere skud, end jeg havde, og mere boldbesiddelse. Så en meget lige kamp, vil jeg sige, alt det alt, men jeg synes, på vores præstation i anden halvleg, er det fortjent nok, at vi vinder, og vi kan lige se igen her, ind på spillervurderingen. Altså, vi til sidst, så scorede jo bare mål for sjov. Bremer, Cavani, Ben Yedder og Rissé, alle sammen med en fantastisk kamp. Vi tog vores dårligste spiller, jeg så heller ikke så meget til ham, men fair nok. To mål af Ben Yedder, et af Cavani, et af Rissé, og også et af sidst Cavani, Rissé, Bremer og så åbenbart Schmeichel med, jeg ved ikke hvordan. Men jeg er i hvert fald alt tilfreds med holdet, og Cavani skal lige hilse at sige, han spillede guddommeligt. Det kan godt være, han ikke scorede flere mål, men Yedder ikke lavede flere, eller han lavede kun et af sidst, men han spillede bare fantastisk. Så igen, vi tager en sidste kig på holdet her. Den eneste rigtige, der fejlede, det var vores højre side med Vitolo, og faktisk også Carvajal, som ikke spillede fantastisk, men resten af holdet gjorde det rigtig, rigtig godt, og derfor vinder vi altså også kampen 4-2. Så igen, sidste kig på holdet, jeg er faktisk tilfreds med, hvordan det ligesom endte med at være. Vi har en masse Team of Season-spillere og Informs og Legends oven i købet, så det er i hvert fald et fantastisk hold. Men udover det, så er der så igen at sige en tusind tak, fordi alle som er alle sammen. Så det, der kommer til at være med den her serie her, den udkommer altid en gang om ugen, og næste uge, hvis jeg har råd til den Team of Season spiller med mest shooting, bliver det også med den med en Team of Season spiller igen, ellers så må jeg vælge en, der har lidt lavere shooting på Team of Season, men det kommer i hvert fald til at være med Team of Season, så længe at de er ude, og når de så er færdige, så kommer det til at være med Inform selvfølgelig, så ja. Men det var som sagt det. Hvis I nød videoen og godt kunne tænke at se endnu mere af det her, så glem selvfølgelig at gå ned og smide like på den også, og hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen, og endnu en gang tusind tak, fordi at I er med alle sammen, og vi ses!